Glæder du dig også til sol, sommer og strand og sætte ternet i de forfriskende vand? Men måske lidt mindre til at rode rundt i de her tang og den ikke så spændende havbund, vi har her mange steder i Danmark. Så se med her. For omtrent 61% af Danmarks arealer er opdyrket som landbrugsjord, og ca. 55% er egentlig agerjord og markarealer, hvor der dyrkes afgrøder som korn, raps og fodergræs. Og de landmænd, der dyrker deres marker, vil jo meget gerne have det bedste ud af deres arbejde. Så de tilføjer en masse næringsstoffer, som blandt andet nitrogen, fosfor og kalium. Nitrogen er blandt andet med til at opbygge klorofyl i bladene, der giver dem den grønne pigment, der hjælper med at fange energien fra solens stråler. Fosfor styrker rødderne, og potassium, eller kalium, som vi kalder det på dansk, igangsætter frugtens blomstring. Men særligt nitrogen, som er den største sønder til det, vi kalder eutrofering, hvilket er den proces, hvor overskydende næringsstoffer, specielt nitrogen og fosfor, ender ud i havet, grundet at de fleste landmænd overgøder deres marker. Ude i havet skaber det gode vækstmuligheder for blandt andet alger, som ligger sig i de øverste vandlag og skygger for den sollys, der skal ned til alle bundplanterne. Problemet med de her alger er netop også, at de har en meget kort vækstperiode, og når de dør, falder de til bunds. Deres forrådnelsesproces tager rigtig meget ilt ud af havet, og derved opstår iltsvind. Iltsvindet skaber blandt andet rigtig hårde vilkår for bunddyr som rødspætten. Torsk er meget hurtigt påvirket af mangel på ilt. Bunddyr som rejer og krabber mister evnen til at bevæge sig. Andre små fisk, som gemmer sig i ålegræsset på havbunden og yngler de her steder, har også mindre mulighed for at formere sig og gemme sig for større rovdyr. Nu sidder du sikkert og tænker, hvad kan du gøre ved det? Er det ikke bare landmændene, der skal gøde noget mindre? Men det er vi alle sammen på den her jord i fællesskab, så har vi et fælles ansvar. Så derfor giver jeg dig nu 3 nemme ting, som du kan gøre i dag for at redde havmiljøet. 1. Spis færre animalske produkter, da væksten og opretholdelsen af husdyr kræver rigtig meget energi i form af foder og afgrøder. Langt mere end hvis vi opdyrkede afgrøder, vi selv kunne spise. Og derved springer det led over, hvor husdyrene er involveret, hvilket er der opstår et stort energitab. Det vil derfor være nødvendigt med færre afgrøder, og derved også mindre gødning. Mindre gødning i havet er lige med bedre havmiljø. 2. Vælg økologisk. Det forbyder nemlig kunstgødning, og i stedet bruger de husdyrgødning, blandt andet gylle og komøg, som frigiver næringsstoffer langsommere og i mindre mængder. Og økologiske landmænd skal også tage hensyn til næringsstofsbalancen i jorden, og må ikke bare gøde mere end planterne kan optage. Økologi stiller også krav til beplantede randzoner efter afgrøder, som kan opsuge overskydende næringsstoffer for at hindre udvaskning til vandløb. 3. Støt organisationer som WWF, World Wildlife Fund of Nature. Organisationen arbejder aktivt med problemstillingen iltsvind i de danske farvande, ved at lægge pres på politikere og erhvervslivet for at skabe bedre regulering af kvælstofudledning fra landbruget, fremme naturbaserede løsninger som vådområder og skovrejsning og beskytte sårbare havområder.